Og vores agenda, vi gerne vil gennemgå sammen med jer i dag, det er, at vi gerne kort vil introducere, hvem er Nordic APA, hvem sidder I og hører på i dag. Og så vil vi også komme ind på, hvorfor er vi her i dag, hvorfor er skalering og AI, hvorfor er det noget, der kunne være interessant at høre om, og hvorfor er skalering vigtig, og hvordan kommer man videre, det er det næste punkt. Og til sidst prøver vi at komme ind på AI, prøver at kigge lidt på, jamen, hvad har måske en reel forretningsværdi derude. Fordi der er rigtig meget snak om AI, men hvordan kunne man praktisk anvende det, og hvor ser vi allerede nogle cases, der bliver brugt. Så kort om os. Nordic APA, vi er 100% fokuseret på automatisering af forretningsprocesser, og i den forbindelse er vi 15 medarbejdere med forskellige roller og baggrunde. De primære roller, det er inden for proces, arbejde, identificere processer, kvalificere dem, gøre dem klar. Og den anden del, det er sådan set at også sætte strøm til dem, og det kunne man for eksempel gøre med noget RPA, kombineret for eksempel også med AI. Så på den måde er vi ligesom todelt med noget procesarbejde, og så også rent faktisk lave nogle deciderede løsninger med RPA og AI. Og selvfølgelig er der et projektledelseslag omkring det også. Vi er primært lokaliseret i Aarhus, men har også satellitter i Sønderborg og Bukarest. Og Bukarest, det er faktisk fordi, at det ledende RPA-software, som vi anvender i UiPath, det kommer faktisk fra Bukarest. Så der er nogle meget kyndige folk dernede. Så drifter vi også 500 processer eller 500 arbejdsgange på tværs af 23 robotter, som det man kan kalde managed service, hvor vi agerer center of excellence for andre virksomheder. Det vil sige virksomheder, der har valgt at sige, jamen de vil gerne fokusere på det, de er gode til. Og så fokuserer vi på at hjælpe dem med de her robotter. Bare et lynhurtigt kig på nogle af de kunder, vi har inden for nogle forskellige brancher. Vi spænder bredt, lige fra produktionssektoren til liberale erhverv. Det handler også transport og service. Og det viser sådan set bare, at behovet for at kunne automatisere og digitalisere derude i Danmark, den er bred. Det sker i mange forskellige afdelinger, virksomheder. Fordi grundlæggende handler det om at gøre op med de her manuelt gentagende arbejdsgange, som mennesker sidder derude og laver, hvor de får ondt i fingrene, ondt i øjnene og kigge, sammenligne data og tal på tværs af skærme, og se, om man kunne få en robot eller andre løsninger til det. Så det vi tilbyder, ganske kort, vores kerneydelser som sagt inden for proces, med at hjælpe med at lave en organisatorisk mobilisering, fordi vi arbejder rigtig meget med mennesker, vi arbejder med deres arbejdsgange, så det er ikke et klassisk IT-projekt. Vi skal ind og arbejde med mennesker og deres processer, få dem med ombord. Som sagt arbejder vi både med APA og med AI, og vi både, kan man sige, leverer den fulde service, hvor vi leverer robotterne, men vi kan også være med til blot at supportere, hjælpe eksisterende, dem der er allerede i gang og har deres eget APA-setup. For at gøre det bedst muligt, har vi ligesom et fundament med et framework, det vil sige, at vi bygger tingene på en ensartet måde, og det standardiserer, det gør, at groft sagt, at det her det igen er noget spaghetti, fordi lige så fleksibelt og kreativt, som APA kan være, jamen lige så forskelligt kan to udviklere også bygge det potentielt, hvis de gør det på en standardiseret fælles måde. Og som sagt, så bruger vi primært UiPath, vi bygger også i Power Automate, men UiPath er pt. Ledende. Og hertil har vi også nogle andre services, der understøtter den her del, jeg lige snakker om, og det er blandt andet, vi afholder kurser inden for procesdelen, inden for APA-delen, og mere omkring infrastruktur og setup. Og vi kommer også tit ind nu og hjælper andre virksomheder, der var i gang med APA, for at se, jamen, hvordan kan vi få dem op i gear igen. Det kan være, at de har tabt pusten lidt efter en pilot, og andre ting, som jeg kommer ind på om lidt. Så det leder mig til punkt 2. Hvorfor er vi her i dag? Der vil jeg kort ridse op, hvad det er, vi har set igennem de 6 år, vi efterhånden har arbejdet med APA i forskellige grader. Både nogle gange ved vores egne kunder, nogle gange ved andre kunder, hvor vi kommer ind og hjælper dem, hvor de måske har været i gang med nogle selvprøvede kræfter med APA, eller fået hjælp af andre. Og så prøver vi at komme ind på nogle mulige løsninger i punkt 3 og 4 med Kasper og Christian. Så hvorfor er dagens emne med skalering og AI relevant? Jamen cirka 30% af virksomheder opnår ikke de ønskede mål med digitale transformationer. Det kan man læse rundt omkring fra diverse kilder. Jeg har fundet en her fra Harvard Business Review. Og som sagt til dagens webinar vil vi undersøge hvorfor, og samt hvordan vi kan optimere den her succesrate baseret på vores erfaring. Så noget af det, vi har set efterhånden et par gange, det er, at mange de kommer aldrig rigtig i gang.
De starter ud med en pilot. De hører om RPA og robotter og synes, det er super spændende. Finder nogle oplagte pilotprocesser, måske 2, 3, 4, 5 processer, får nogle af dem op at køre. Men så er det som om, fordi der ikke var en videre plan derfra, jamen så ryger momentummet. Så ryger luften lidt ud af ballonen, kan man sige. Og det kan være forskellige årsager til, som vi kommer mere ind på. Men det er i hvert fald en faldgruppe, vi ser rundt omkring, at det starter rigtig godt ud, der er energi, nyhedsværdien er stor, men så er det som om, der ikke bliver holdt fast i det momentum, selvom man får en god pilot. Det kan også være, at man har en god pilot og kommer videre derfra, men man får aldrig rigtig lavet en længere sigtet plan for, hvordan man kommer videre. Det kan være, at man bliver ved med at kunne høste lavt hængende frugter, men det vil sige de her nemme processer, der er sådan lige til, men man aldrig måske går i kødet med nogle lidt større processer, tværgående processer, involverer ny teknologi, såsom AI og andre ting, der ligesom kan være en løftestang til at fortsætte den her rejse. Og hvad kan være nogle af årsagerne til det? Det er for eksempel, at man ikke får alle kompetencer med, som spiller ind i sådan et RPA-projekt. Det kan være lige fra udvikleren, som måske ikke får den nødvendige uddannelse eller støtte eller hjælp til at komme i mål. De når måske kun et vist niveau i kompetence, så de kan tage fat i de her mellem til også højkomplekse processer, som RPA og AI også kan løse. Det kan også være proceskonsulenten, at enten er der ikke en dedikeret proceskonsulent, eller dem, der er der, de har måske lidt mere, det er måske i virkeligheden udvikleren, der skal agere proceskonsulent. Og som sagt, RPA, det har både en procesdel, og det har en, programmeringsdel, RPA-del. Og det er ikke altid, at man kan finde kompetencer i en og samme person, der kan håndtere begge roller. Fordi proceskonsulenten skal have meget forretningsforståelse, arbejde meget tæt med mennesker og få dem til at føle sig trygge i hele det her forløb og forstå processen, optimere processen. Og udvikleren sådan lidt mere firkantet sagt, skal klassisk være god til at programmere og tænke logisk og udføre det, der er blevet bedt om at blive bygget. Så er der også typisk en forretningsudvikler, eller man kan også sige projektleder, der overordnet skal sørge for, at virksomheden, der er i gang med den her rejse, de bliver ved med at blive inspireret til at tænke i RPA-muligheder, finde nye processer, sørge for, at alle involverede i projektet er godt informeret og føler, at der kommer fremdrift i processen. Det kan nogle gange også gå i stå, hvis det måske kun er en udvikler, en proceskonsulent, der har ren fokus på processen, og ikke så meget på, projekt i helikopterperspektiv. Og det er en sammensurium af roller for, at det her det spiller. Og jeg tror ikke, det kun er gældende for RPA, jeg tror også, det er generelt inden for andre automatiseringer, at det er vigtigt. Så er der nogen, der tror, at RPA det er nemt at mestre. Vi ser tit, at man har en medarbejder, der normalt sidder med en opgave A, B og C. Jamen vedkommende, han må da lige kunne tage også lige 15-20% af sin tid til også at lave lidt RPA. Men så når man kun til et vist punkt med RPA, ligesom så mange andre ting, ligesom med Excel, hvis man kun bruger en time eller 2 om ugen på det, jamen, så når man også kun et vist niveau. Og det vi ser, det er, at man kommer bare meget længere, hvis man har en dedikeret RPA-ressource, som dedikerer, hvis ikke al sin tid, så i hvert fald klart størstedelen. Fordi så får man de her synergier med, at de lærer nye, gode måder at bygge på, bygger robust, bygger korrekt, og også bliver ved med at lære nye teknikker, så man kan fortsætte den gode RPA-rejse. Så ser vi også tit, at der kan mangle topledelsesbuy-in. Det vil sige, at det kan være, at der er en sponsor i starten i topledelsen, fordi det er nyt og spændende med RPA. Jamen det skal vi have, det har mange andre også, så det skal vi da ombord på. Men så kommer der også typisk andre projekter på deres dagsplan. Det kan være et nyt ERP-system, det kan være med andre ting. Så hvis den der sponsor ligesom på en eller anden måde forsvinder, og det ikke bliver overdraget, så kan det også være noget, der får projektet til at tage pusten lidt. Noget, der kan sikre topledelsen blandt andet holdes interesseret i projektet, det er, at der er en klar business case. Man er enige om, hvad er det, der skal måles på, hvad skal der opnås. Man skal sikre, at de har en klar forståelse af RPA, hvad det kan, og hvad det måske ikke kan, så de ikke har urealistiske forventninger om det. Og så skal man også prøve at takle det her, som sagt, at den her nyhedsværdi, det kan aftage lidt. Det er meget, meget spændende i starten, især når man lige hører om det og de muligheder, der er. Men hvis man ikke bliver ved med at vise værdien af det og følge op på det, så kan det også være noget, der mister lidt fokus fra topledelsen.
så kan det også risikeres, at APA bliver set som et rent IT-projekt. Det kan være, at det ender som en opgave hos IT, og de har klassisk rigtig meget andet at se til. Så de allokerer måske kun en smule af deres ressourcer til det, og de kan måske også køre det sådan en lille smule firkantet med hvor de ikke er så meget måske ude i organisationen og snakke med menneskerne og sørge for, at medarbejderne er med, men egentlig bare primært forventer, at der kommer processer dumpende ind, som de så skal automatisere. Men det, der er vigtigst, det er, at det faktisk er en forbedringsproces, hvor IT selvfølgelig er stadigvæk en rigtig, rigtig vigtig medspiller. Men det er vigtigt, at man kommer ud i organisationen, er opklarende, afdækkende, finder løsninger fleksibelt. Og det kan være mange små initiativer. Det kan være, at man får bygget en proces, og så er der nye ønsker, og på den måde vokser processen løbende. Og det kræver noget god pipeline-styring, som min kollega også vil komme nærmere ind på. Til at starte med, så typisk så automatiserer man sådan lidt spredt, fordi man vil gerne inspirere rundt omkring i virksomheden, for at sikre, at de forstår, hvad APA er, og så kommer de typisk med deres idéer. Jamen det kunne være rigtig rart, at den lige hjælper mig med nogle ordreindtastinger, eller noget fakturahåndtering, eller en simpel Excel-rapport, jeg skal lave hver mandag morgen. Og det kan være rigtig fint at starte ud med. Det er det, vi kalder bottom-up. Det er, hvor medarbejderne kommer i tale og får ordet og giver deres idéer. Det giver noget engagement fra medarbejderne. Det gør, at de føler, at de har en vis ejerskab af RPA, kan man også sige. De føler, at det er dem, der er med til at drive det. Det spreder ideen og historien, og det giver nogle quick wins. Men en af faldgrupperne, det er, hvis man kun bliver ved med at gøre det. Det vil sige, at man bliver ved med at forsøge at høste derude ved de enkelte medarbejdere. Der er risikoen, at man ikke får det overordnede overblik, man får ikke det holistiske overblik af en proces. Jamen, hvad er det? Hvor startede den her proces egentlig henne? Måske i en helt anden afdeling. Og hvordan kunne man se helt fra start til slut i en proces, og på den måde lave en mere samlet, holistisk automatisering, i stedet for punktautomatiseringer for de enkelte personer. Sådan en faldgruppe, det kan også være, at der mangler tekniske standarder. Normalt så er det faktisk ikke svært at komme i gang med det første 1-5 processer, og det kan laves i mange forskellige APA-software og med udviklere af lidt forskellige uddannelsesniveau. Fordi typisk så er det nogle relativt nemme, lige til processer, man gerne skal vælge her i starten. Og det vi prøver at synliggøre her, det er, at den beklager, at de alle sammen er lidt blå i sig selv, men ideen er her, at det viser vi, at udviklingsdelen tager det meste af tiden af APA-konsulenten eller udvikleren her i proces 1-5. Men i takt med, at man får flere og flere processer, og man ikke har tænkt over tekniske standarder, man ikke bygger ensartet, man ikke har fælles måder at gøre tingene på, jamen så vil ændringsønsker og vedligehold fylde mere og mere og mere. Og det ser vi tit, at det kan faktisk drukne sådan et projekt lidt. Jamen til sidst er der bare ikke særlig meget tid til nyudvikling, så går det meget over i drift og vedligehold af eksisterende, og så igen så taber APA-rejsen pusten, oplever vi. Og her til sidst, en forandringsledelse er også et meget vigtigt aspekt. Jeg ved ikke, om I måske har oplevet derude, vi gør det i hvert fald nogle gange, at der er nogle medarbejdere, især når de først lige hører om APA, og det stadigvæk er lidt uklart for dem, hvad det egentlig reelt handler om, så tænker de stadigvæk, jamen kan jeg miste mit job? Og hvad er det egentlig for noget? Er det en, der kommer ind og laver kaffe til mig, eller er det en, der tømmer skraldespanden? Er det fysiske robotter, vi egentlig snakker om? Og der er det meget vigtigt, at man får vendt de bekymringer til nogle positive oplevelser, også gerne ret hurtigt. Så efter man har høstet nogle idéer, så skal man forsøge ret hurtigt at få automatiseret dem. Fordi så oplever de, at det går hurtigt med at lave robotter, og de oplever, at det er de kedelige processer, robotterne typisk tager sig af, med en masse indtastning, kontrol og checks, og medarbejdere i dagens Danmark, de har typisk så travlt, at det der, man lige tager top med isbjerget for dem af arbejdsbyrden, det er meget, meget kærkomment. Og det der med, at ledelsen stadigvæk er god hele vejen igennem til at kommunikere, hvorfor gør vi det her, og hvad er formålet med at digitalisere og automatisere, det giver også en ro i maven hos medarbejderne, at det typisk er for at netop tage top med isbjerget, for at sikre konkurrencedygtighed, sikre datakvaliteten, sikre medarbejdertilfredshed og lignende ting, og ikke nødvendigvis at afskedige dygtige medarbejdere. Og det giver den her ro til, at jamen, så tør de godt foreslå flere robotter, og mindsetet er, jamen formålet er, at jeg skal slippe af med de her kedelige opgaver. Det er ikke de spændende opgaver, robotten tager fra mig. Så det er noget, de ønsker at bidrage med og fortsætte APA-rejsen.
Det var det, jeg lige havde omkring, hvad vi typisk ser derude. Måske I kan genkende noget af det, måske kunne I se, at det er måske noget, I er på vej hen i, eller kunne risikere at komme hen i. Så derfor vil vi de næste prøve at komme endnu nærmere ind på, jamen, hvordan kan man undgå videre nogle af de faldgrupper. Og her vil jeg overlade ordet til min kollega Kasper. Så nu laver vi lige et skifte her. Jeg stopper delingen. Det er godt. Tak Jens, og I skulle gerne kunne se en kurve her med automatiseringsrejsen. Ja, tak til Jens. Han har brugt lidt ord omkring, hvordan rejsen kan miste sin pust. Der har været noget omkring topledelsesarrangement, der har været noget omkring business case, og der har også været noget omkring, hvordan vi identificerer processer. Det Jens han kalder henholdsvis bottom-up og top-down. Og det vil jeg altså prøve at tale ind i nu, hvordan vi ser en god rejse, når piloten den er ved at være slut. Den kan se ud. En pilot, jamen for os, det handler rigtig meget om at lave et proof of concept. Og er man meget teknisk, jamen så kender man rigtig godt til det koncept. Men vi synes også, at vi skal tale om et organisatorisk proof of concept. Altså det her med at få nogle robotter ud og leve hurtigt, som Jens siger, men også få en meget høj forankring og deltagelse fra alle i at få de robotter i gang. Det kan være de første 5 robotter, det kan være de første 10 robotter. På et eller andet tidspunkt, så er det der, hvor man skal sige, nu skal vi til rigtig i gang. Det er vores bottom-up rejse. Vi plejer at kalde det skalering. Og I kan se et organisationsdiagram nederst, hvor vi plejer at sige, vi skal gerne ud og sprede gødningen. Vi skal ud og skabe en organisatorisk appetit på RPA, og det er en rigtig god idé at starte med de lavt hængende frugter. Og det er det simpelthen, fordi vi skal have nogle succeser, og vi skal ikke møde nogle komplikationer i starten, som stopper os op. På et eller andet tidspunkt, så er det der, hvor man godt kan møde det, at nu har vi lavet mange nålestik. Populært sagt kan man sige, at vi har fundet en automatisering, der er rigtig god for Jens. Og det er jo skønt. Men hvis vi skal gøre det her til en strategisk enabler, som Jens kaldte det, jamen så er det der, vi er nødt til at begynde at kigge top-down ned på, hvordan vi kan bruge automatisering. Det kalder vi at gøre noget procesdrevet. Så der begynder vi at kigge på de forretningsprocesser, som vi har nogle populært sagt pains i på tværs af organisationen. Og det er også der, hvor dem, der driver den agenda, jamen de begynder at arbejde med tværgående organisatoriske processer, hvilket også betyder, at RPA er blot en del af værktøjskassen. Det kan også være at arbejde med nye roller og ansvar. Det kan være at bruge data og business intelligence på nye måder. Og det kan være at arbejde med anderledes med de systemer, man har i forvejen. Så der er en kæmpe stor værktøjskasse, men vi har selvfølgelig en stærk tro på, at RPA er en rigtig godt bidrag i den værktøjskasse. Så egentlig den her pilot, skalering og procesdrevne tilgang, det kan I godt se, det er jo meget push. Der er jo ligesom nogen, der står fra et projekt, fra en programledelse, fra en ledelse, og skubber det her ud i organisationen. Og når man så er ved at være et par år henne, jamen så begynder det at skal være noget, der er kulturdrevet. Så skal vi gerne gå fra push til pull. Dem, der arbejder med lean ude i organisationer, det vil sige, så skal vi over i det løbende forbedringer, og det handler lidt om at få crowdsources alle de gode idéer. Det vender vi tilbage til et værktøj til lidt senere. Så rejsen fra pilot over skalering, procesdrevet til kultur, og som I hørte Jens sige, jamen så er der også noget omkring, hvilke niveauer af processer, man arbejder med. Nu kalder jeg lige den her skalering og procesdrevne faser ned i næste side her. Så skaleringen, jamen det er rigtig meget drevet af idérigdom. Det er også der, hvor vi kigger på mikroprocesser. Ja, mikroproces, jamen det kunne være nederst på sliden her, det kunne være en, vi kaldte opret kunde. Og aktiviteterne under opret kunde, det kunne være at sige, jeg åbner SAP, jeg går ind i det her billede, jeg trykker her, jeg taster de her stamdata. Det er en mikroproces i vores sprog. Det er dem, vi automatiserer i starten, når vi laver bottom-up. Vi laver kreative sessioner med organisationen, og vi finder de mange gode idéer. Det er der rigtig meget god værdi i, og det er også der, hvor vi får den der appetit skabt og gødningsspredt. Forløbet er altså, at man leder efter mikroprocesser, som er oplagt til automatisering, og værktøjskassen er RPA. Og udbyttet er selvfølgelig, at vi får skabt nogle effekter. Vi får frigivet noget tid. Vi vil også opleve, at der er noget datakvalitet, der bliver forædret. Der er processer, der har kortere gennemløbstid osv. Men den næste del af rejsen, det er der, hvor vi siger, nu går vi efter noget, der er et forretningsbehov tværgående. Og
Og der kan man sige, jamen i stedet for at det var opret kunde, jamen så kunne det jo sådan set være en order to delivery proces. Gik vi i HR, i stedet for at det var opret nye medarbejdere, så kunne det være hele onboarding-processen, som potentielt kan gå på tværs af HR, IT, jura osv. Så det er der, hvor man siger, at vi har faktisk et forretningsproces på tværs af vores makroprocesser, som vi skal optimere. Og der må I gerne lægge mærke til, at nu står der ikke længere automatisere alene, nu står der optimere. Og det er fordi værktøjskassen nu er BPM, altså Business Process Management, og RPA er en delmængde af løsning. Udbyttet her, det bliver værdier, der bliver indfriet. Og det er fordi forskellen til effekter skabt over på venstre siden, Kasper her har fået frigjort noget tid i hans dagligdag, jamen så værdien over på højre siden, jamen det er faktisk, at vi har angrebet den her makroproces med en lang række optimeringstiltag. RPA værende en del af dem, og for eksempel lederen i HR, som havde 4 medarbejdere til at sidde og arbejde med ansættelsesprocessen, som et eksempel, jamen den leder kan måske komme så langt nu, at de medarbejdere ikke bare har fået fjernet lidt frigivet tid, men faktisk kan vi sige, jamen på tværs af en proces, der er vi så effektive nu, jeg behøver kun 3 medarbejdere. Og så har vi frigivet en hel medarbejder til at løse helt nye opgaver. Så I kan godt se det her med at arbejde med en makroproces, en tværgående organisatorisk proces, intensivt og bruge andre værktøjer, også en RPA, men RPA en stærk del af værktøjskassen, jamen det giver en mulighed for at omorganisere arbejdet i en afdeling som et eksempel. Så der kan man virkelig begynde at sige, at de effekter vi skaber, der kan vi få indfriet værdien. Ja. Så opret medarbejder, ansættelsesproces. Det var egentlig lidt en gentagelse, men her viser jeg jo så, hvad jeg mener, når jeg siger en makroproces, en opret medarbejder som en mikro, og en makro, der kunne være, at vi skal lave en kontrakt, vi skal oprette medarbejderen, vi skal lave et ansættelsesbrev, vi skal måske kontrollere det noget hos en kollega, osv. Så at gå fra mikro til makro, det er en del af den her rejse, hvor vi så siger, nu skal vi have RPA op og være en delmængde af det at lave strategisk enabling. Det her det betyder også, at vi skal have sat nogle nye kompetencer i spil, for lige pludselig, Jens havde de her 3, hvor han siger, jamen vi har en RPA-udvikler, vi har en proceskonsulent, og så har vi en forretningsudvikler eller projektleder. Jamen de nye kompetencer, vi skal have sat i spil, det er netop de 3. Lige pludselig så har vi jo en ekstra bidrag, og det er forløberen for, at vi arbejder med den konkrete automatisering af mikroprocessen. Jamen det er, at vi har en forretningsudvikler, der kan være med til at afdække de her makroprocesser, der kan identificere potentialer for forbedring, og som nævnt før, at de potentialer de kan være meget bredere end RPA/AI, som min kollega Christian kommer tilbage til lidt senere. Det er også på det niveau ved forretningsudvikleren, at vi får skabt den store business case, hvor vi siger, kære ledelse, nu har vi drevet en super god pilot, nu skal I se, hvad potentialet kunne være, så frem vi tager den her rejse. Det vender vi lige tilbage til. Så har vi proceskonsulenten, som mange af jer, der allerede har været godt i gang med RPA, kender. Det er en, der kan kvalificere og prioritere kandidater til automatisering, afdække mikroprocessens flow og udarbejde et Process Definition Document. Vi har et eksempel hernede, hvor vi har afdækket sammen med en bruger. Det er også den, der ligesom skal holde fokus på at sige, jamen hvordan sikrer vi, at den enkelte mikroproces, vi sætter til automatisering, den også er den rigtige, altså ud fra en lille mini-business case. Og så har vi jo den gode RPA-udvikler, der skal udvikle løsningen, der skal vedligeholde den, der skal supportere den, og hvor vi skal sikre, at vi får den helt rigtige overlevering af den her Process Definition Document fra proceskonsulenten. Så hernede har vi et billede af vores UiPath Studio, hvor RPA-udvikleren sidder og arbejder. Så lige pludselig, så kan I godt se, at nu begynder det her at gå fra at være et projekt til at være et program. Vi begynder at sætte nye kompetencer i spil, og vi begynder også at bruge en meget bredere værktøjskasse. Så investeringen den begynder at blive stor, og vi har nok en ledelse, der også begynder at stille spørgsmålstegn ved, jamen hvad får jeg ud af det her, så frem jeg virkelig skal investere i det her. En tilgang, man kan gøre her, hvor man kan lave sådan en hypotetisk business case, tror jeg faktisk, jeg vil tillade at kalde det. Jamen det er, at man siger, jamen hvad er det egentlig for nogle funktioner, vi har, hvor der er relevante medarbejdere at automatisere arbejde for. Her kunne vi nævne kundeservice, som er en af de helt store i forhold til potentialer, økonomi, indkøb osv. I det her eksempel, jamen så har man så arbejdet med, hvor mange medarbejdere har man siddende i de funktioner, som arbejder med administrative opgaver. Der er sat et kronebeløb på, hvad koster en team hos den medarbejder,
Og så har vi på baggrund af det, der er erfaringer, ikke kun hos os, men helt bredt i automatiseringsbranchen, så sætter vi så tallet ind, der hedder, jamen for en kundeservice medarbejder af den type, som vi har 11 af, jamen der kan man typisk tage 30% af dens arbejde og automatisere. Og det er så der, hvor vi rører over i kroner og øre herover til højre, hvor vi siger, jamen det her, den fulde bar, lysblå, mørkblå, det er 100% arbejde, men de 30% kan man potentielt set automatisere. Det svarer her til 2,04 millioner. Så det er en måde, hvor man sætter op og siger, jamen business casen i det helt store helikopterperspektiv, det har det her potentiale. Det er klart, hvis jeg skulle præsentere det for min chef, jamen så vil jeg jo ofte sætte et spænd ind og sige, jamen det kunne være, det var så fra 5 millioner til 9 millioner. Men det der med at sige, vi har faktisk stor potentiale, som vi tror på. Den enkelte proces, mikroprocessen, når vi skal arbejde med den, jamen der har vi også et værktøj, en mini-business case, som jeg kaldte den før, hvor vi går ind og kigger på, og jeg går lige lidt hurtigt igennem den her lidt busy tabel her, men hvor vi kigger på, i dag bruger vi 600 timer på den, og så kommer der nogle dele, der hedder, ja, men rå timer besparet, det er en del af RPA-indsatsens effekt. Men rigtig mange gange har vi jo også en robot, der faktisk forstår at lave testarbejdet med færre datafejl, end Kasper gør. Det ved vi alle sammen, det giver mindre tilbageløb i de organisatoriske processer senere hen, og oprydning og tilbageløb, det koster altid langt mere, end bare processen er taget, hvis vi rammer den rigtigt. Så der tillader jeg vil sige, at der er et eller andet markup til de 600 timer, som kommer af det, at en robot hjælper os med datakvalitet. Det samme gør vi på kundetilfredshed og lead time. Det kunne være eksempler som kundetilfredshed i, at jeg får en real live svar fra en robot, eller jeg kan arbejde med en chatbot, så jeg ikke skal sidde i telefonkøen og vente i 20 minutter. Og lead time, jamen der er nogle meget faktuelle værdier omkring det, for eksempel med produktionsplanlægning. Altså RPA er rigtig god til at automatisere opgaver som planlægning af produktionsordre, overvågning af lagerbeholdning, tilpasninger til ændringer af efterspørgsel. Og hele det her, det kan faktisk forbedre produktionsplanlægningens effektivitet og afledt nedbringe lead timen. Og så sidder der for eksempel en økonomimand, der siger, mega fedt, så fra tiden jeg køber en råvare, til vi har sendt den ud som vare, og jeg får mine penge hjem, den bliver nedbragt. Det er der nogle økonomifolk, der er rigtig glade for. Så det med at kunne arbejde med en stor business case til at sætte potentiale op, men også løbende, som man automatiserer, være meget tydelig at sige, jamen hvad er det egentlig, vi skal have ud af den her automatiseringsopgave, i det her tilfælde 600 timer, nogle markups afledt af andre effekter, ganget på, nu bliver der noget matematik her, ganget på en kroner og øresats per time, så får vi et beløb. Det er vigtigt at forventningsafstemme, når man udvikler de her robotter i at sige, at en robot den kan typisk ikke klare alle 100% af de transaktioner, der vil komme på en given mikroproces. Så der gør vi det, at når vi begynder at mappe processen, eller Process Definition Document, der er det også der, at vi kan give et bidrag til business casen, der hedder, det er nok kun 80%. I har for eksempel nogle kunder, der sender deres ordre i et alt for ustruktureret format, eller de ringer sådan set med ordren, jamen det kan robotten ikke hjælpe med, som vi udvikler. Så får vi et netto værdipotentiale efter de 80% er kun medtaget. Robotten koster i det her tilfælde 100.000 at udvikle. Jamen så har jeg på år 1 besparet mig 378 minus 100.000, 278, men de fortløbende år derefter, der har vi faktisk en gevinst på 378.000 kroner. Det her det er eksklusivt, at man selvfølgelig også etablerer en infrastruktur og køber sig nogle licenser, men det er der mængden af robotter skal spare det hjem. Typisk ser vi, at allerede efter 9-12 måneder, så har de robotter, man har nået, så har de sparet så rigeligt licensen hjem. Ja, den her værdiskabelse, den er også vigtig at markedsføre undervejs. Her ser I et skærmbillede fra produktet UiPath Insights, hvor man løbende fremviser den værdiskabelse, som robotten har gjort sig. Så faktisk står det her som en tæller og siger, jamen hver gang vi har haft en transaktion i opret kunde hos robotten, jamen så får den lige en ekstra bidrag, 10 minutter måske, og det tæller så op i at sige, hvad er det så, vi sparer over tid.
Så det her, det er et rigtig godt speedometer, der viser, vi skal lige huske, at det her, det har altså den her løbende værdiskabelse, og ikke bare glemme robotten, som engang blev skabt. Ja, så det var lidt omkring det med at tænke ROI og tænke ind på topledelsens agenda, og forstå business casen i det hele. Så tror jeg lige, nu springer jeg lige lidt, men jeg tror lige, jeg vil slutte af med at sige, jamen rejsen fra pilot til skalering til procesdrevet, på et eller andet tidspunkt, så må den meget gerne ende i der, hvor der er en pull, altså en efterspørgsel efter automatisering. Vi plejer ikke at kalde det automate first. Og der findes der forskellige produkter. Igen her viser vi jo så UiPath, hvor man crowdsourcer idéer ind, hvor brugerne får mulighed for på meget simpel vis at sende idéer ind, og hvor der sidder en programleder, som kan kvalificere idéerne, styre dem og prioritere dem. Og så i sidste ende, så har vi en ledelse, der kan se ikke kun hvad der bliver skabt af værdi, som jeg viste jer før, men også hvad ligger der egentlig af potentiale til at automatisere. Så det var lige en hurtig indgang til det sidste, nemlig hvordan kan man sørge for at søge nye idéer til automatisering, når det bliver en hel kultur at snakke om automatisering. Så det er meget perspektiv på at inddrage brugerne, og det, Christian, vil du hjælpe mig med lige at bringe perspektivet om at inddrage brugerne ind, også i det at drifte og køre robotterne? Ja, det vil jeg meget gerne. Jeg vil måske også lige sige indledningsvis her, at hvis nogen af jer har nogle spørgsmål, så er I velkommen til at stille dem her i chatten ved siden af. Jeg har egentlig lige forsøgt at dele præsentationen igen. Kan I se? Ja. Perfekt. Jamen som Jens også nævnte, så er det jo vigtigt, at alle medarbejderne her, de er engageret og ligesom føler, at de har et ejerskab af dels den her løsning. Men noget vi nogle gange ser, der sker over tid, det er egentlig, at når medarbejderne så har fået automatiseret deres proces, og de ikke længere skal varetage den her opgave, så mister de måske en lille smule følelsen eller ejerskabet omkring den her proces. Og det kan egentlig godt blive lidt en udfordring, fordi så kan det ende med, at der sidder nogle RPA-udviklere, som faktisk skal sidde og drifte den her løsning og eje den her løsning, men de ejer jo ikke processen. De kan jo ikke udføre den her proces manuelt. Og derfor så kan man med fordel prøve at se, om man kan få brugerne eller medarbejderne til egentlig at bibeholde det her ejerskab. Noget vi oplever, det er egentlig, at brugere eller medarbejdere, de kommer jo pludselig til kun at opleve, når robotten den fejler, for det er først her, de skal på banen. Det vil sige, at vi har set nogle cases, hvor der har siddet nogle RPA-udviklere og driftet rigtig mange processer. Vi har også selv oplevet det, hvor det er, at vi egentlig pludselig begynder at få en masse forespørgsler fra medarbejdere omkring, er min proces kørt? Hvornår starter min proces? Hvorfor kørte den ikke? Og det der kan man med fordel prøve at give dem ejerskab lidt tilbage ved at lave nogle apps, så de egentlig kan være med til at starte og stoppe de her processer. I stedet for, at det er noget med, at de skal placere en eller anden fil på en eller anden lokation, eller de skal sende en mail med noget input osv., så kan man egentlig lave nogle UiPath, også et produkt, apps, kalder de det også, hvor man egentlig kan lave en brugerflade, hvor man kan direkte trigger eller starte sine processer. Man kan få en respons tilbage med det samme. Er min proces startet, eller ligger den i kø, og hvornår starter den? Derudover så kan man også gøre det, at man kan egentlig validere det input. Nu har jeg et par skærmbilleder med her af nogle forskellige apps, der er oprettet. Vi kan se, der er, når man så starter sådan en app her, så kan man egentlig lave en form, hvor man kan validere det input, som robotten skal bruge for at køre den her proces. I det tilfælde her, nu er det lidt småt, vi kan se det, men den her proces, det handler noget omkring nogle bilregistreringer, så der skal man egentlig indtaste en nummerplade. Og det, der så egentlig sker her, det er, at i det man taster den her nummerplade, og man forsøger at køre den her sag, jamen så starter robotten egentlig med at verificere, om er det her egentlig en korrekt nummerplade. Der kan ligge noget forud for at se, om er det egentlig det rigtige antal cifre osv., men efterfølgende kan man så lave et opslag og se, findes den her nummerplade overhovedet. Og så kan man direkte give en respons tilbage til brugeren med det samme og sige, at den her nummerplade, den er ikke registreret.
Og på den måde kan man egentlig undgå, at processer kører med dårlig input, de fejler, brugerne får lidt en dårlig oplevelse af det her, men de bibeholder også det her ejerskab af processen, fordi de kan være med til at starte de her processer. Og som Jens nævnte til at starte med, så er det ret vigtigt, at de her medarbejdere, de hele tiden er med i de her løsninger og kan være med til at bidrage, som Kasper også sagde, med noget crowdsourcing, at de egentlig kan blive ved med at bidrage ind til, at man kan vedligeholde den her pipeline og det her engagement. Ja, nu har vi jo snakket en del omkring det her med, hvordan vi opretholder sådan en pipeline her, og hvordan vi egentlig sikrer, at der er noget fremdrift i hele automatiseringsrejsen. Og der har hvis man kun kigger på ren RPA, så rammer man jo lidt ind i nogle gange nogle begrænsninger. Typisk hvis man har nogle processer, hvor man har behov for at tage nogle kognitive beslutninger, så kan det være svært at lave nogle regelsæt for, hvordan skal den her proces rent faktisk udføres, og der kan være behov for mennesker og til at tage nogle beslutninger undervejs. Så derfor så har man egentlig haft nogle processer, man har sorteret fra og sagt, det her det kan ikke automatiseres ved hjælp af RPA. Men det vi ser i dag, eller det vi har set det sidste års tid, det er, at der pludselig begynder at være nogle AI-komponenter, nogle AI-løsninger, som er begyndt at være ret let tilgængelige. Det er ret nemt at komme i gang, og I har sikkert alle sammen prøvet at bruge noget ChatGPT eller nogle programmer til at generere nogle billeder osv. Og det er ved at være ret let for alle at bruge det her. Så det er også det, vi siger, at det rent faktisk er ret let at komme i gang. Det er ret let at forstå, og man behøver ikke have den dybere indsigt i for at bruge de her forskellige redskaber. Jeg har taget et par demoer med nu her, hvor jeg vil prøve at vise anvendelsen af blandt andet et program, som UiPath kalder Document Understanding, som anvendes til at trække data ud fra nogle billeder, fra nogle dokumenter. Vi skal se det med nogle kvitteringer. Og så egentlig ved hjælp af en machine learning model, kan så egentlig komme med et konfidensinterval for, hvor sikker er den på det, den har trukket ud fra de her dokumenter. Jeg har også et andet eksempel med, at vi skal prøve at snakke om en lidt mere intelligent chatbot, hvor man egentlig stiller lidt spørgsmålstegn ved, hvordan kan man egentlig sikre sig, at de svar, man får fra de her chatbots, de egentlig også er korrekte. Og til sidst så vil jeg lige prøve at summere op og sige nogle af de her faldgrupper, der er. Fordi som det også er med RPA, så er det egentlig ret let at komme i gang, men det er faktisk ret svært at mestre den her teknologi. Så det prøver vi lige at slutte af med. Det jeg vil starte med at vise, det er det her Document Understanding. Og det er egentlig et lidt komplekst modul, som UiPath har, men som er ret let at anvende. Og før jeg lige vil prøve at demonstrere det, så vil jeg lige prøve sådan lige at riste op, hvad det er, det egentlig består af. Så det I kan se her, det er, at indledningsvis, så er der egentlig behov for, når man skal analysere sådan et billede, så skal man dels have digitaliseret det, for man kan trække noget data ud fra det, for så at kunne klassificere sådan et dokument her. Fordi afhængigt af, hvad det er for et type dokument, så skal man egentlig finde ud af, hvad for en machine learningsmodel skal jeg bruge for at trække det data ud, jeg har behov for her. Og det, der så egentlig sker efterfølgende, det er selve den her motor på RPA, eller på Document Understanding-delen. Det er, at når man så har trukket det her data ud, så skal man egentlig have verificeret det data, man har trukket ud. Det vil sige, at man kan stille en række businessregler op for, hvad for nogle felter skal jeg rent faktisk, hvad for noget data skal jeg kunne trække ud fra det her dokument, jeg forsøger at behandle. Og hvis ikke, at man får trukket de her data ud, eller hvis der er en vis usikkerhed, jamen så kan man egentlig, nu står der HITL, så det er Human in the Loop, så man kan egentlig inddrage en menneske i, og så hjælpe med at finde ud af, hvad er det for noget data, der skulle være trukket ud her, og det kommer I til at se i den her demo også.
Til sidst så bliver dataen så trukket ud, og den bliver så egentlig struktureret. Så man går egentlig fra at have et dokument, hvor dataen står ustruktureret, eller man i hvert fald ikke ved, hvordan det er sorteret, til efterfølgende, at man har fået trukket det her data ud, og det så er, at det er blevet struktureret. Og det lyder jo egentlig som en ren AI-proces, det her. Men det vi lige ved, det der egentlig er, at hvor RPA spiller en rolle her, det er, at indledningsvis, når man skal behandle sådan et dokument, så skal det jo typisk komme et eller andet sted fra. Så man skal jo hente det her dokument på en SharePoint, eller man får det tilsendt med en mail som en attachment, så man skal hente det ned. Så der ligger egentlig nogle RPA-handlinger forud for, at man kan behandle det her dokument. Tilsvarende i den anden ende, så ligger der egentlig også nogle RPA-steps, for når den her maskine så har trukket de her data ud og fået struktureret det i form af et Excel-ark, jamen så skal vi jo typisk gøre noget med det her data, taste det ind i et CPR eller i et ERP-system, eller betale en eller anden regning, eller man skal ligesom, eller oprette den her medarbejder. Man skal ligesom gøre et eller andet med det data, man har trukket ud fra det her dokument. Yes. Jeg vil lige prøve at lave en demo her, så jeg hopper lige over i stedet for i UiPath. Og så prøver jeg lige at starte den her proces op. Så til at starte, normalt så vil det her jo køre som en unattended proces, men lige for demoen her, så kører det som attended. Så jeg vælger mig lige en kvittering ud, jeg gerne vil have analyseret. Vi kan prøve lige at kigge nærmere på den om lidt. Men så det, der egentlig sker nu, det er, at den her, først så kører man noget OCR, som så prøver at trække alt det tekst ud, den kan se fra det her dokument, som den så bruger til at se, om den kan kategorisere det her dokument, for at finde ud af, hvad for en model er det, jeg skal bruge, for at trække det her data ud. Så den starter egentlig med at digitalisere den, og så prøver den at vælge den machine learning-model, den skal bruge, for så at se, om den kan finde alle de felter, som der er sat op. Nu er der så, jeg kører med en generisk model, og til at håndtere kvitteringer. Det kommer lige på den anden skærm. Så I kan se, det her er så det, brugeren egentlig vil opleve i den anden ende, fordi at den her, den har ikke kunnet trække felter eller tekst ud med et vist signifikansniveau. Og derfor så ryger den egentlig ud til human in the loop, hvor det er, at der er så en bruger, der modtager det her, og skal ligesom hjælpe med at kunne trække det ud. Så I kan se her foran, der har vi for det første, så er der både en confidence for selve OCR-delen, altså hvor sikker er den på den tekst, den har trukket ud, og der er også extraction, altså hvor sikker er den på de felter, den har trukket ud. Og nu er der jo en frygtelig masse felter og så videre på den her. Vi kan lige prøve at kigge på en enkelt af dem her. For eksempel tax amount står her, så herover der ser jeg ligesom som det header data, den forsøger at trække ud her. Der er også noget linjedata. Men hvis vi kigger på den her tax amount, så kan vi se, nu er det lidt småt, men der står egentlig, at den har en sikkerhed på 51%. Så den er faktisk forholdsvis usikker på, hvorhen tax amount står henne. Nu er det også en ret kryptisk kvittering det her, men hernede der kan vi egentlig se, at der er flere felter, hvor det er, at det godt kunne være, at der egentlig står det her tax amount. Omvendt, hvis vi kigger på selve OCR-delen, jamen, så kan vi se, så er den faktisk 98% sikker på, at det den har fundet her, eller de karakterer, den har trukket ud fra det her felt, det er den ret sikker på, det er de rigtige karakterer, den har trukket ud. Brugeren kan tilsvarende også gå helt ned og se på alt det her linjedata, der er trukket ud, og brugeren kan sidde og rette i dem her, kan pege på den her, hvis der er nogle felter, der manglede eller et eller andet, så kan man pege ud, og man kan ligesom også verificere og sige, at det her, det var tax amount, du har fundet det rigtige sted. Efterfølgende så kan brugeren så submit det her, og så vil det her udtræk vil så blive foretaget, og vi kan lige prøve at så se, hvordan udtrækket ser ud. Som jeg sagde, så er det egentlig i form af et Excel-ark. Og zoome den her. Så I kan se, på den første sheet her, der har jeg egentlig så de felter, der er trukket ud med header-data. Så der har jeg
min total amount, og jeg har min tax amount, som er de felter, der bliver trukket ud fra den her kvittering. Mens jeg har også det linjedata, der ligesom bliver trukket ud, så jeg har også alle linjerne her med quantity og unit price osv. Og det her er jo egentlig guf for en RPA-proces, fordi nu får jeg lige pludselig noget struktureret data, og det er det Document Understanding altid gør. Den leverer altid det her strukturerede data, som man kan arbejde videre med en RPA-proces. Så efter vi har fået eksportet det her, så kan vi egentlig sætte en robot til at arbejde videre med det her Excel-ark. Yes. Som jeg nævnte, så er de her large language models er jo også blevet ret let tilgængelige. Man kan nemt lave nogle API-kald eller selv afprøve det og taste ind og så videre. Og det er enormt fascinerende, og man kan nemt få nogle svar tilbage. Og det er jo egentlig imponerende. I har sikkert alle sammen brugt ChatGPT til forskellige ting, og det er jo meget fascinerende, hvad man kan med det her. Men en af problemstillingerne er lidt, om man egentlig kan stole på de svar, man får fra sådan en LLM. Fordi den vil altid forsøge at svare, og den kommer ikke og siger, at du skal lige være opmærksom på, at jeg er faktisk lidt usikker på det her. Og det kan godt være en ret svær procedure at stille de rigtige prompts for at få præcis de svar, man gerne vil have. Så når man skal begynde at bruge de her LLM'er i automatisering, så skal man gå lidt mere struktureret til værks. Noget vi har set af en af de metoder, der er noget, man kalder RAG, som er Retrieval Augmented Generation. Det egentlig går ud på, det er, at i stedet for at sidde og træne sin model til at blive bedre til at svare på de spørgsmål, som man har brug for i en bestemt proces eller i en bestemt sammenhæng, så gør man egentlig det, at man sætter en database op, og den her database indeholder så noget information, som man gerne vil have svar på, vil gerne vil kunne søge ud. Så man kan ligesom give sin model noget viden via den her database, som den så kan svare på baggrund af. Og den her teknik, RAG, det går egentlig ud på, at man så trækker en masse dokumenter ud inden for et bestemt område. Det er noget, der til at starte med er kommet meget inden for jura-området, hvor man egentlig har store sagsdokumenter eller lovmæssigt har egentlig behov for at slå op og kunne bekræfte, ligesom at det svar, man får fra sin model, også er korrekt. Så det består egentlig først i, at man opbygger den her database via sådan en RAG-model, som så egentlig fodrer den her database med en masse viden, en masse dokumenter, og efterfølgende så kan man så via en chatbot, så kan man så som bruger, så kan man egentlig stille et spørgsmål, ligesom I kender det fra ChatGPT, så kan man egentlig stille et spørgsmål, hvor man kan spørge ind til, det kunne for eksempel være, hvis en virksomhed havde en masse barselsregler, så kunne man bygge en database op på den her måde med en masse dokumenter omkring regler for barsel, og så kunne ens medarbejdere kunne så spørge til den her RAG-model, kunne sige, det er så lang tid siden her, vi fik et barn og så videre, har jeg egentlig rettighed til at få noget barsel, eller har jeg noget tilbage, hvad er mine muligheder? Så kan den her RAG-model, den vil så egentlig oversætte det spørgsmål til en database query, så den spørger ned i databasen omkring det her spørgsmål, og databasen replier så tilbage, dels med en reference til, hvor det er, den har fundet et svar, men den laver så også en prompt tilbage til den her LLM, som så oversætter det svar tilbage til brugeren, så brugeren, der stiller et tekstspørgsmål, modtager egentlig tilsvarende et skriv tilbage, som I kender det fra når I spørger ChatGPT, men modtager også en reference til, i hvilket dokument har man egentlig fundet det her svar.
Og det smarte ved at gøre det på den her måde, det er, at hvis man, for det første, så behøver man ikke træne sin model til at blive bedre til at svare på spørgsmålene. Men en anden problemstilling, der også opstår hurtigt, hvis man har en model, som man prøver at træne til at være bedre til at svare på for eksempel barselsspørgsmål, det er, at hvis der så er noget, der ændrer sig, så skal man til at gentræne sin model, og det kan jo være svært at tage noget viden ud af en model. Hvis man har nogle ting, der ændrer sig her, jamen så kan man egentlig trække dokumenterne ud. Det kunne også være produktkataloger, det kunne være i en kundeservice-funktion, hvor man har en masse spørgsmål til forskellige produkter eller lagerstatus osv. Så kan man egentlig tage et produkt eller tage et dokument ud af databasen, og så vil robotten ikke længere have den viden, den vil ikke længere bruge det her som et svar. Så det er også en god måde, hvordan man kan vedligeholde eller opretholde nogle gode svar tilbage fra sådan en model her. Og det vi egentlig ser RPA spille en rolle i det her, men det er netop det her med at vedligeholde den her database. Man kunne forestille sig, hvis man havde en masse information i sit ERP-system, eller man havde noget fra forskellige webpages, så kunne man egentlig have en robot, som scrapede de her webpages løbende, og lavede det om til dokumenter, og lagde ind i den her database, eller trak data ud fra SAP dagligt, og egentlig opdaterede den her database med information, og dermed vil brugere, som bruger den her RAG-model til at få stillet svar på forskellige spørgsmål, de vil altid få et opdateret svar, baseret på noget fakta. Yes. Så før man ligesom kaster sig ud i at lave nogle automatiseringer, hvor man bruger nogle af de her forskellige redskaber, der er tilgængelige, så synes vi, der er nogle bestemte faldgrupper, der er nogle ting, man skal være opmærksom på, som er lidt nyt territorium. En af de ting, som man også hører og kan læse meget omkring, det er jo, at man skal være meget opmærksom på, om man egentlig må det her. Der er jo noget GDPR-mæssigt, hvor man begynder at lære nogle ting her. Der kan også være noget sikkerhedsmæssigt. Hvor ligger det her data egentlig henne? Og der er helt sikkert nogle problemstillinger her, man skal gøre sig klar, før det er, at man egentlig kaster sig ud i en løsning. Man skal også tænke lidt over, om brugerne de rent faktisk er klar til at bruge den her løsning. Så man er lidt nødt til at tænke et skridt frem efterfølgende og forestille sig, hvis vi får lavet den her løsning, er det så let for alle brugere at bruge? Kan vi sørge for, at den her database den er opdateret? Kan brugerne egentlig validere de her for document understanding? Kan brugerne egentlig finde ud af at bruge det her, og kan de validere hurtigt nok til, at den her proces kan køre? Så man skal have lavet nogle undersøgelser for, om brugerne, medarbejderne, de er klar til også at arbejde sammen med de her løsninger. Man skal også kigge lidt på business casen, fordi noget man er meget forblindet af lige nu her, det er jo, at AI, det er jo, som vi også nævner, det er jo meget hypet, og man kan hurtigt se sig lidt blind på det og tænke, vi skal helt sikkert have det her, for vi skal være helt med fremme. Og så tænker man måske ikke så meget over værdien af den løsning efterfølgende, men mere det, at det er smart at lave det. Så det er også meget vigtigt, at man stadigvæk holder snuden i sporet og regner på de her business cases, som Kasper har nævnt. Det er også vigtigt for de her AI-løsninger. Så er det også vigtigt, ligesom med RPA, at man også, inden man går i gang, så at man tænker over, at det her det er ikke den første og eneste AI-løsning, man kommer til at have. Og det er den samme teknik, man gerne vil bruge for den næste løsning og den tredje løsning osv. Så det er rigtig godt at tænke nogle standarder, noget design ind i det her, noget genanvendelighed i de næste løsninger, man også skal lave. For ellers så ender man, ligesom med RPA, med at have en masse forskellige skræddersyede løsninger, der er svære at vedligeholde. Og det vil man rigtig gerne undgå. Så vores konklusion er egentlig lidt, at det minder egentlig en del om at lave automatisering generelt. Fordi det er ret let at komme i gang, men det er lidt svært at mestre. Så inden man kaster sig
helt ud i det, så synes vi, at man skal lave sig en god plan for, hvordan har man egentlig tænkt sig og bygge det her op, og hvordan har man tænkt sig at vedligeholde det. Og man skal huske at tænke over, hvordan data egentlig bliver gemt og bliver bevaret. Ja, men jeg tror, det var det, vi havde med til os, eller med til jer. Ja, så vi har 4 minutter tilbage, så I er selvfølgelig velkommen til at stille spørgsmål. Men ellers så håber vi, at det her det gav jer noget indsigt i nogle erfaringer, vi har gjort omkring, hvor kan man ende. Det kan være, at I allerede oplever, at I er på vej ned i en faldgruppe, eller hvordan I eller kunne se, at I måske var på vej derhen, hvis I ikke har fokus på nogle af de områder, vi har snakket om i dag. Så det kan både ses lidt som en forberedelse for at undgå at ændre, og det kan også være, at I ser det lidt som en stige for at komme ud, hvis I eventuelt oplever, at I er kommet ned i nogle af de her faldgrupper. Og skulle I have efterfølgende spørgsmål, er I også meget velkommen til at kontakte os. I er også meget velkommen til at kigge nærmere ind på vores hjemmeside, nordicapa.com. Og ellers så håber jeg, I har en fortsat rigtig god dag.